Hej, mit navn er Louise, og sammen med min forskningsgruppe, så er det mig, der har ansvaret for det projekt, der hedder Kronoterapi, og som du har sagt ja til at deltage i. Og tak for det. Den her video er en introduktion til den indledende del af projektet, inden vi mødes på et videomøde og planlægger resten. I den kuvert, du har modtaget, der ligger der et døgnrytmeur, og der ligger også en søvndagbog. Og de to ting skal du begynde at bruge allerede nu og en uge frem, indtil du starter på selve behandlingsprogrammet Kronoterapi. For på den måde så kan vi se, hvordan din søvn og døgnrytme ser ud på en helt normal uge, inden du går i gang med selve behandlingen. Det betyder også, at alle de andre ting, der ligger i kuverten, dem skal du bare lade ligge, fordi den gennemgår vi sammen på næste videomøde. Så lige nu, der handler det om uret og søvndagbogen, og begge dele må du meget gerne finde frem lige nu, fordi så gennemgår vi dem sammen, og du må også gerne finde en kuglepen, du kan skrive med, og du kan pause den her video, mens du finder det, og du kan også pause den undervejs, hvis du synes, der er noget, du gerne lige vil have gentaget igen. Vi begynder med døgnrytmeuret. Uret skal du bære fra i dag og i hele perioden. Det vil sige denne uge, som er introduktionsugen, og også de 4 uger, som er behandlingsugen. Uret det måler din bevægelse og aktivitet, det måler lys i dine omgivelser og også temperaturen på dit håndled. Det betyder også, at det ikke måler, hvor du befinder dig. Det kan vi altså ikke følge med i. Du må gerne tage uret på allerede nu, og jeg viser dig lige hvordan. Uret skal sidde på den hånd, du bruger mindst, det vil sige din ikke-dominerende hånd. Jeg er for eksempel højrehåndet, så derfor skal jeg sætte uret på venstre håndled. Selve pladen her skal sidde mod din hud, og man spænder remmen til, så den sidder tilpas, ikke for løst og ikke for stramt. Når du tager uret på, så skal du lige trykke 2 gange på den lille blå knap. Det er ikke sikkert, du kan høre et bip, men den er allerede sat op til at være i gang, så det betyder ikke så meget. Det at klikke er egentlig bare en lille registrering for os om, at nu har du taget det på. Uret skal du bære alle døgnets timer, både dag og nat, også når du går i bad og er aktiv, for det kan holde til det hele, på nær hvis du for eksempel skal ud og dykke og bevæge dig helt ned på 20 meters dybde. Og nu til søvndagbogen. I søvndagbogen skal du udfylde, hvordan du sover, og det gør du ud fra de spørgsmål, som vi stiller hernede af. Der er plads til, at man kan udfylde søvndagbogen i 7 dage herhenad, og du må gerne starte allerede i morgen. Det vil sige, at dag 1 skal have datoen for i morgen, og jeg viser dig lige, hvordan du udfylder den. Dag 1 er som sagt i morgen. Så hvis vi tager udgangspunkt i, at den dag, hvor jeg laver den her introduktion, der har vi den 18. november. Så er dagen i morgen den 19. november. Og det skriver jeg under dag 1. 19. i 11. 25. Så står der, spørgsmålene herunder udfyldes, når du går i seng, den dato, du har noteret øverst i kolonnen. Det vil sige den 19. Når vi når den 19. om aftenen, så kan man svare på, inden man går i seng, hvor mange lurer har man taget i dag, hvor længe varede lurerne samlet set, og hvad er klokken nu, hvor du går i seng. Så lægger man sig til at sove, og vågner næste morgen. Og så står der, at de nederste spørgsmål udfyldes om morgenen, så snart du er vågnet igen. Og her kan man så svare på, hvad var klokken, da du forsøgte at falde i søvn i går aftes, for det er jo ikke nødvendigvis det samme tidspunkt for, hvornår man går i seng. Nogle ligger og læser lidt,
og går egentlig ikke i seng, når man lægger sig ind og læser, men når man så beslutter sig for, at nu er man ved at have læst færdig, og nu lægger man sig faktisk til at sove, så er det det tidspunkt, man noterer her. Bagefter skriver man, hvor længe varede det så, før man reelt set faldt i søvn, fra man besluttede sig for, at nu vil man gerne sove. Så kan man svare på, hvor mange gange var man vågen i løbet af natten, hvor længe var du i alt vågen i løbet af natten samlet set, og hvad var klokken, da du vågnede sidste gang om morgenen, og hvad var tiden egentlig for, hvornår du havde planlagt at stå op, og hvornår stod du så op. Når man skal svare på spørgsmålene i søvndagbogen, så er det vigtigt, at man kun svarer ud fra, hvad man kan huske. Det betyder, at man skal ikke begynde at kigge på uret, hvis man vågner i løbet af natten, og man skal heller ikke begynde at skrive ned i ønsket om at give os så præcise tidspunkter som overhovedet muligt. Vi ved fra andre studier, at man har en ret god fornemmelse af, hvor mange gange man har været vågen, og cirka hvor længe man har været vågen, når man vågner den næste morgen. Og det er den fornemmelse, I skal skrive på. For ellers så risikerer vi i virkeligheden, at vi kommer til at påvirke jeres søvn med den her dagbog, og vi ønsker kun at få søvn så tæt på det normale som overhovedet muligt. Mange synes, det er rart at have skemaet liggende ved siden af sengen på et sengebord eller nede på gulvet sammen med en kuglepen, for på den måde lige at bruge maks 30 sekunder, inden man går i seng, til at registrere, har man sovet i løbet af dagen, hvor lang tid varede de lurer eventuelt, og hvad er tidspunktet nu, hvor man går i seng. Og så næste morgen, når man vågner, så kan man svare på resten af spørgsmålene nedenunder i kolonnen, og så tager det ikke lang tid. Og så kan man egentlig lade det ligge indtil næste aften igen. Nederst på skemaet, der ser du også et billede af et ur. Og det er fordi, vi vil gerne bede dig registrere hver eneste dag, om det har været muligt at beholde uret på. Uret skal du jo bruge 24 timer i døgnet. Det kan holde til det hele. Lige på nær, hvis du skal ud og dykke ned på 20 meters dybde, så vil du være nødt til at tage det af. Og vi er meget afhængige af at vide, om det har været på i hele perioden eller ej. Så hvis der skulle være episoder, hvor du har været nødt til at tage det af, vil vi bede dig registrere det i den lille rubrik. Bare skriv det tidsrum, hvor det har været af. Og hvis du har kunne beholde uret på i hele perioden, så sætter du et flueben under den dag. Nu har vi gennemgået, hvordan man udfylder søvndagbogen, og du har fået døgnrytmeuret på. Og det betyder faktisk, at du allerede er i gang nu med introduktionsugen. Hvis du har spørgsmål undervejs, så er du meget velkommen til at skrive til mig på e-mail eller ringe til mig. Både mit telefonnummer og e-mail står i de papirer, du har fået tilsendt. Og du er også meget velkommen til at se videoen flere gange, hvis der er spørgsmål, du kan få besvaret i videoen. Men ellers så er den næste uge med ur og søvndagbog, og så ses vi på videomødet, hvor vi skal tale om at gå i gang med selve behandlingen. Rigtig god fornøjelse. Vi tales ved.